aften har dronning Margrethe og prins Henrik holdt gallamiddag for det vietnamesiske præsidentpar. Også kronprinsparet, prins Joachim og prinsesse Marie har været med, og det har været og er stadig en festlig aften indenfor på slottet her bagved mig. Dronningen holdt en meget hjertelig tale, hvor hun fortalte om prins Henriks varme og langvarige forhold til Vietnam. Han har boet de første 5 år af sit liv derude, han har taget studentereksamen derude, og hun og præsidenten hyggede sig vældig godt. Ligesom prins Henrik også gjorde, han sad og talte vietnamesisk med præsidenten og havde en fantastisk aften. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.